Så venner, så er vi altså kommet frem til det sted i Thailand, som hedder Khao Lak. Det ligger nede sydpå, ud mod en kyst. Igen ved jeg ikke, hvad den kyst hedder. Men det er et område, som skulle være lidt mindre turistet i forhold til nogle af alle de andre områder, vi altså har besøgt. Og derfor så tænkte vi, okay, mega oplagt, vi vil gerne se flere forskellige dele af Thailand, så vi tager Khao Lak. Vi bor på et mega lækkert hotel i forhold til, at vi søs bookede det her dagen før vi ankom her. Totalt lækker med swimmingpool og med palmer. Det her hotel, det har vi altså kun givet, hvad var det, 800 kroner for 3 nætter for både min kæreste og jeg. Altså sådan, det er virkelig ikke særlig meget i forhold til, at det seriøst er et helt normalt lækkert hotel. Ud fra den her Khao Lak strandkyst, der ligger der simpelthen nogle forskellige øer, som skulle være helt vildt lækre at snorkle ved. Og der ligger blandt andet en ø, som hedder Surin Island. Det, der skal ske i morgen, det er, at vi skal ud på sådan en daytrip ud til den her Surin Island, hvor det er, vi skal ud og snorkle helt vildt meget, og vi skal forhåbentlig ud og opleve noget masser lækker havvand. Så vi skal først opleve Surin Island i morgen, og lige nu for mit vedkommende, så kalder poolen ekstremt højt på mig. Hjem fra vores dagstur til Surin Islands. Og himlen bag mig lige nu er vanvittigt smuk. Altså sådan, wow, pæn solnedgang. Men det er ikke det, den her lille update skal handle om. Det skal handle om, hvordan dagen i dag har været og er gået. Det har været en sindssygt god dag i dag. Wow, en smuk øgruppe, eller hvad filen man kalder det. Der var Surin Nord, og der var Surin Syd. Som I nok har kunne se på nogle af de klip, jeg har filmet, så var der jo noget fantastisk koral og undervandsliv. Og derudover så var det bare mega fedt, fordi det var ikke lige så turistet, som rigtig mange andre øer her i Thailand er blevet. Så det var ligesom vores mål med den her tur i dag. Det var ligesom at opleve noget, som stadigvæk var vanvittigt smukt og mega sådan wow, tropisk natur. Men uden at det er blevet overtaget af turister. Og det synes jeg helt sikkert, at sådan det mål, krav, blev opfyldt, eller hvad man siger. For selvfølgelig så var der andre end min kæreste og jeg. Vi sidder i hvert fald tilbage med en følelse af, at det var den rigtige ø, vi valgte. Det er en tur, vi har booket her fra hotellet af, så det er sådan, det var vitterligt tilfældigt. Vi anede ikke, hvilket sådan turselskab, vi ville være en del af. Men det hed noget med Sea Stars, eller Star Sea, eller et eller andet i den dur. Og jeg må simpelthen bare sige, at de havde sørget for så meget mad i morges klokken 7:30. Der ankommer vi. Der er der noget morgenmad. Så skal vi ud på den der båd og sejle i halvanden time for at komme hen til den der Surin ø. Vi kom ud på båden, og der var der drikkevarer. Der var drikkevarer sådan i løbet af hele dagen, men ligesom, det var ligesom der, det blev serveret, og det var vand og Coca-Cola. Så efter vores første snorkeltur, der havde vi nogle kiksesnacks, noget kiks, noget fidus, halløj. Så havde vi vores andet snorkeldyktur, whatever, der kom der frugt på bordet, efter vi havde snorklet. Og vores sidste snorkelstopsted, der var der nye former for sådan kiks, chokolade, ting og sager. Og så troede man ligesom, okay, nu er vi så på vej ind med båden, nu kan der ligesom ikke være flere goder. Så kommer vi ind til land igen, og så har de lavet sådan en aftensmad. God service, det var sgu nice. Alt i alt endnu en super god dag, og jeg vil helt klart anbefale, at hvis I har planer om at tage til Thailand og besøge nogle øer, som er mindre turistet end så mange andre, jamen så er Surin Islands, eller de øer, der ligesom ligger sådan i den ørække, et rigtig godt bud. Det er i hvert fald ud fra, hvad vi har oplevet i dag. Så lige nu, der går jeg altså på et natmarked her i Aonang. Der er dufte og smage og mennesker, mad, dyr, whatever overalt her. Vi har været her i Aonang i en dag nu, og vi har allerede set ildshow, vi har set aber, vi har været på stranden og slappet af. Vi har virkelig haft et godt døgn her allerede. Og nu skal I simpelthen se, hvor mange sjove ting, man kan købe på det her marked, altså madrelateret, for meget, meget få penge. Thank you.
min kæreste og jeg har fundet ud af, det er, når fisk og fødevarer, som ikke skal grilles eller steges, ikke ligger på noget form for is. Det er simpelthen noget, vi prøver at undgå. Når det handler om fisk, så skal det ikke være varmt, det skal være koldt. Fordi uden at vi ved, om det bare er held, så har vi altså ikke fået dum-dums. Vi har haft helt normal mave i al den tid, vi har været i Thailand, og jeg tror, det er fordi, at vi bruger hjernen, også når vi er sådan nogle her steder. Then I just want a five with the chicken. Hvad var det, vi blev enige om? 70 baht. Hvor mange danske kroner er det? Så højt sat 19 kroner for 5 rispapirsruller, som ikke engang er i tilbud, så vitterlig bare er deres pris. Og det smager bare skide godt. Jeg ved ikke lige, hvad den her sovs smager. Det er jo rørhælen. Ja, lige om lidt. Bange for, at den er 10 ud af 10 varm. Du skal ikke fortælle, hvad det er, du får. God pointe. Krep med Nutella og banan til hvor mange danske kroner? 12 kroner. 12 kroner? 60 baht. God pointe. Godmorgen. Her fra Ao Nang i Thailand. Vi er på vej hen til et morgenmadsted, som er totalt insta worth it. Lige noget for mig. Vejret i dag, det er sygt godt. I går der var vi på en bådtur ud til en ø, der hed Hong Island. Der skal I seriøst lige se nogle klip fra, fordi det var hjernedødt smukt. En vanvittig god bådtur til vitterlig en anden. Vi er lige kommet hjem fra en såkaldt Sunset Cruise Cocktail Tour. Den eneste forventning, jeg vitterlig havde til den her tur, vi lige har været på, det var, at det var sådan en rigtig stereotyp turist, all inclusive, Tyrkiet bådtur. Lidt cringe, meget turistet. Kan I følge mig? Det ved jeg ikke, om I kan. Men den bådtur, vi lige har været på, har været alt andet end cringe. Altså, det var så nice. Ham, der ligesom, hvad kan man sige, har opfundet turen, altså ham, der ejer den her båd, vi var på, han var super cool, hans staff var super cool, ruten i sig selv, altså det vi lavede, det mad vi fik, ham der ejede den her båd, han havde simpelthen også sin egen drone med ombord, så derfor så har jeg også fået noget vanvittigt fedt content ud af det. Så jeg har faktisk ikke mere at sige for nu, udover at I nu skal se det, vi har lavet i dag. Så er tiden her i Ao Nang ved at være forbi, og vi er, som I kunne se, i gang med at pakke vores ting. Vi skal i dag mod Koh Tao, en ø, vi virkelig har glædet os og har low-key også høje forventninger til at opleve. Vi har lige en rejsedag foran os. Jeg tror i hvert fald, det kommer til at tage de her 8 timer at komme her fra Ao Nang til Koh Tao. Vi skal både med noget taxi, noget bus, noget speedbåd, og så burde vi være der. Jeg håber, at det går lige så nemt, som jeg får det til at lyde. Lad os krydse fingre for det. Okay, klokken er vitterlig 1:30, og jeg sidder og gaber, som om jeg lige har stået op. Jeg kan ikke huske, hvornår at jeg sidst har haft kameraet tændt. Low key. Men lige nu der er vi altså på Koh Tao, en af de her meget populære øer. Vi har været her i 2 dage. Vi kom for 3 dage siden, men vi har haft 2 hele dage her på øen, hvor vi blandt andet har haft noget spilleaften. Jeg har været ude at dykke i går.
i går, der var vi også på popcrawl. Hej Ki, har tømmermænd. I dag var planen faktisk, at vi skulle have snorklet på sådan en strand her på Koh Tao, hvor der skulle leve små babyhajer. Men det regner sygt meget. Det byder op til storm, som de lokale siger. Så jeg tror desværre ikke, at det er sådan super godt strandvejr. Altså sådan, det er ikke koldt. Men det blæser stadigvæk meget, og det regner sådan on and off. Så det er jo trist, fordi hvis der er noget, man gerne vil, når man er i Thailand, så er det jo at være på strand. Men vejret kan vi desværre aldrig styre. Så jeg ved ikke helt, hvad dagen kommer til at bringe eller ikke bringe. Jeg vil faktisk bare lige give en update, fordi at jeg ikke kunne huske, hvornår jeg sidst havde givet en update. Over and out. Lad os se. Folk må vel ikke vide, hvordan det er gået før det her. Hvad mener du? Jeg bare lige, at jeg har vundet 4 spil i streg. Vitterlig 5. Vitterlig 5. Nå ja, 5 spil. 5-0. 5-0. Mig så? Ja. Ja. Ej, hvorfor gror min negle så hurtigt? Uno. Skifter til grøn. Ej! Så om 10 minutter, der skal vi faktisk tjekke ud fra det her resort, vi bor på her på Koh Tao. Jeg er en stor snotbubble. Og low-key tror jeg faktisk, at jeg er lidt syg. Altså sådan, på trods af nok lidt sygdom, så skal jeg altså lige have en roomtour, fordi at vi bor... Ej, f***, det er lige nødt til at sætte mit hår op. Jeg sveder. Og jeg ved bare ærligt ikke, hvad det er, der har gjort mig sådan her. Det er sådan lidt dunker i mit hoved og mine ører, og ja, jeg har det hårdt. I må lige tage mig, som jeg er. Nå, men roomtour, fordi jeg vil gerne både for mig selv huske, hvordan det her sted ser ud, og så er der altså en ret god anbefaling. Resortet, det hedder AC2 Resort, og ligger her på Koh Tao, 30 meter fra stranden. Virkelig nice. Men nu er det roomtour-tid. Let's go. Så man har sin egen lille søde indgang her. La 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 la. Så har man sådan en lille fin terrasse her. Ej. Prøv at se alt det her jungle, der er rundt om en. Very nice. Som sagt, vi skal tjekke ud om 10 minutter, så vi har pakket alt vores stof. Så er der et fint lille overview of the room. Og så er der det her, som er et eller andet træskib og et eller andet træhylde. Som vitterligt er ubrugeligt, men det er da meget cute. Så har vi et nuttet farverigt badeværelse. Og inde i bruseren, der er der en bænk, man kan sidde på. Det er virkelig random. More cute clinks. Bare lige, det var værd at vise jer, så det var faktisk bare lige det. Vi skal i dag videre mod Koh Phangan, fordi i morgen der er der full moon party! Men hey, stopstands. Hvad er full moon party? Full moon party, også kaldet fuldmånefest, er en månedlig fest, der ved fuldmåne afholdes på Hatterinstranden på den sydthailandske ø Koh Phangan. Dette er sket siden slutningen af 1970'erne. Festen er med årene blevet en fast institution og turistattraktion, hvor i der deltager op til 30.000 mennesker i højsæsonen. Jeg håber fandme, at jeg når at få det lidt bedre, men det gør jeg. Det skal jeg sgu. Fordi vi skal fandme til full moon party og give den gas. Okay, jeg overgår ikke at følge med, men jeg får min kebab lige om lidt. Ses på den anden side. Så det der sker, det er, at jeg faktisk lige nu går i en 7-Eleven i Bangkok. Vi er kommet tilbage til Bangkok i dag, efter at vi har været ude på øerne. Og det her, det er faktisk vores sidste dag i Thailand, for i morgen aften, der rejser vi altså hjem igen. Derfor så vil jeg altså lige vise jer mine topfavoritter. Jeg har fundet ud af, at jeg bare low-key ikke kan leve uden, men som jeg også gerne, da vi kommer hjem. Først og fremmest så fandt vi ud af, at de her nødder, cashewnødder. Nødder her er sygt dyre, 125 baht. Det er dyrt i forhold til meget andet, men kanon, hvor smagte de bare godt. Og de var så gode på sådan nogle ture, hvor man bare lige havde brug for en snack, når man på et tidspunkt bare blev akut sulten. Skal vi over til drikkevareskabene. Fordi at hvis der er noget, jeg kommer til at savne derudaf, så er det, at jeg vitterlig kan få en stor iste til 20 baht. Det er så billigt. Så går vi altså videre til nogle af alle de her færdige retter, som man kan få her på 7-Eleven i Thailand. Jeg ved godt, at jeg er kliché, og jeg er mainstream, men
Jeg kommer altså til at savne de her toast, fordi at nogle gange, bare fordi at de vitterligt koster 29 baht, og det er bare sådan en hurtig snack. Det her er lowkey grunden til, at jeg startede det her kamera, fordi jeg vil vise jer, at de også her i Thailand har sushi-trekanter. Her er min elskede sushi-trekanter. 30 baht. Kommer til at savne det max. Derover så har de yndling sushi-rullen. Det er en sushi-rulle med roen og tangsalat. Kanon. Kommer til at savne den så meget. Det har været min go-to snack anytime her i Thailand. Så jeg kommer til at savne den så meget. Nej, okay. Og en sen favorit, jeg simpelthen for sent i vores Thailand-tur fandt frem til. Jeg vidste ikke engang, den var så billig. 10 baht. Og det er vitterlig en banan-cupcake. Jeg ved godt, det lyder skørt. Banan-cupcake. Den var så lækker. Men altså derudover, hvis I nogensinde skal til Thailand, glæder jeg. Selvfølgelig også glæder jeg til at opleve selve Thailand. Men glæder jeg til at opleve 7-Eleverne. 7-Eleverne? Prøv lige at se alle de her kopnudler, de bare har. Også virkelig lækkert. Okay, Loki, en anden ting, man virkelig kommer til at savne. Man kan købe en kop med isterninger. 10 baht. For en kæmpe tynde med isterninger. Det var alt for mig og mine fantastiske gode anbefalinger her fra 7-Eleven i Thailand.